Hej, i denne video vil jeg forklare lidt om forventet værdi og spredning for en binomialfordeling. Generelt gælder, at middelværdien for en stokastisk variabel kalder man my. Man skriver også e af x, expected value. Det man gør, man tager, kan I se i formen heroppe, tager hver udfald x og ganger med sandsynligheden for x, så man kan sige, det er sådan et vægtet gennemsnit af x'erne, så det kalder man middelværdien. I en binomialfordeling er det faktisk ret simpelt, eller relativt simpelt. Hvis vi kigger på et Bernoulli-forsøg, den har værdien 1 eller 0 med sandsynlighed lille p og sandsynlighed 1 minus lille p, så den har ikke ret mange værdier, så der er relativt nemt at regne my ud. Så my er lige med, vi tager første x-værdi ganger med sandsynligheden for første x-værdi p plus anden x-værdi og ganger med sandsynligheden for at få den x-værdi. Og det kan vi så se, at det giver så my lige med p. Så i det enkelte Bernoulli-forsøg er middelværdien lige med sandsynlighedsparameteren p. Hvis vi så kigger på en sum af Bernoulli-forsøg, hvis vi har n stokastiske variable, hvad er et Bernoulli-forsøg af et stokastisk variabel, så er det første Bernoulli-forsøg af det her forsøg, næste Bernoulli-forsøg, det her forsøg, næste og så videre op til n Bernoulli-forsøg. Men der kan man heldigvis bare sige, hvis jeg skal finde middelværdien af x, den her stokastiske variabel x, så kan jeg bare tage summen af middelværdierne for de enkelte stokastiske variable. Og i en Bernoulli-fordeling, der er det jo bare p, der er sandsynlighedsparameteren, som er middelværdien. Så vi kan se, at middelværdien for stokastisk variabel x er lige med p plus p plus p plus p. Så for middelværdien for en stokastisk variabel, den binomialfordelte stokastiske variabel bliver så n gange p. Så my er lige med n gange p. Så vi tager antalsparameteren ganger med sandsynlighedsparameteren og får så middelværdien my.